Kaffe? Ja, tak. Jeg kan egentlig godt forstå, hvorfor hun prøver at skjule lige netop ham her. Han virker irriterende. Ja, I kender ham overhovedet ikke. Jeg er virkelig glad for at være sammen med ham, og han får mig til at føle mig smuk og cool. Og alligevel har I så aftalt, at I ikke skal være sammen for evigt. Det synes jeg bare virker en lille bitte smule sådan. Hvad snakker I om? Ja, Jeg har også haft mine Nicoer. Og det er vildt spændende med sådan en type, ikke? Sådan lidt farligt. Okay. Tine, jeg er bare lidt nysgerrig på, hvorfor du føler, at du bliver nødt til at skjule ham for os. Det var bare en lidt akavet måde at møde dig på, Nico. Altså, dengang jeg var ung, der havde jeg også... Du skal ikke bestemme, hvad du kan og hvad du ikke kan. Du er en voksen kvinde. Du kan selv. Jo, jeg forstår godt din situation lige nu, Tine, men du kan jo... jeg tror ikke, at du er den rigtige person til at belære mig om optimale forhold, mor. Jeg prøver bare at hjælpe dig, Tine.